Hej, jeg hedder Hanne Østerby, og i dag så vil jeg lære dig, hvordan du på en nem og intuitiv måde kan regulere din energi, så den bliver mere balanceret, og du bliver mere rolig i kroppen. Vores krop består af masser af energi, og der er plus og minus, ligesom i et batteri. Så hvis minus og minus og plus ikke står rigtigt, ja, så er din energi ikke i flow. Så med den her øvelse, som jeg kalder at vende batterier, der kan du aligne din energi, og du kan gøre det for eksempel, hvis du har brug for at blive lidt beroliget før et møde, eller hvis du sidder og arbejder og føler dig lidt anspændt. Du starter med at tappe her på det, vi kalder karatepunkterne, ganske let på håndkanterne. Tapper håndkanterne mod hinanden. Og det gør du 10 gange. Derefter så finder du dine punkter heroppe, som vi kalder lymfedræneringspunkterne, over the soft point på engelsk. Så drejer du her udefra ind, eller nedefra op. Det er lidt afhængigt af, hvad du synes. Og du trykker bare lidt til, så drænerer du dit lymfesystem. Og du gør det igen 10 gange. Og her 10 gange rundt. Og igen. Og sådan her fortsætter du 3, 5, 7 gange, afhængig af hvad du lige har tid og lyst til. Og tag dyb indånding, når du gør det også. Ja, så har du lært, hvordan du vender batterier med den her ene øvelse. Du kan se en anden video, og så vil du kunne se en kravbindsøvelse, jeg laver. Ha' en rigtig god dag og god fornøjelse med øvelsen. Hej.